Hallo. Ja. Hej, det er Danny Jorskov, det her. Ja. Hej, er det jer, der sælger handsker og radioudstyr i det der socialen? Hvad siger du? Sælger I handsker og radioudstyr? Hallo? Det er taxastation. Taxa, okay. Kan man leje en taxa hos jer? Ja, det kan man godt. Hvor kan I køre hen? Kører I hele vejen til Storebælt? Nej, det er på Færøerne. På Færøerne? Ja. Jeg er på Færøerne nu. Ja. Jeg vil gerne til Tórshavn. Hvorhen er du? Jeg er i Karlbak. Prøv lige vent lige. Ja, ja. Ja, okay. Jeg vil gerne til Tórshavn. Ja. Hvor meget vil det koste mig? Hej, men hvad koster en bil fra Karlbakshavn? Nej, ja. Det skal være sådan, ja. 5.000? Nej. 200 cirka. 200 cirka. Hvordan er det? 200 cirka. 270 kroner. 72 kroner. 270, ja. Ej. Må man godt tage hunde med? 15 hunde. Her er en bil. Hvad? Hallo. Ja, 2 sekunder. Må man godt tage hunde med? Det er ikke så heldigt. Okay. Ved du om der er noget escort-service heroppe? Ja? Escort-service. Escort-service? Ja. Nej, det er det ikke. Ved du hvad det er? Ja. Har du været på sådan et før? Nej. Det skulle du til at prøve. Okay. Det er vi ofte herovre i Karlbak. Okay. Sådan lige efter fyraften, så går vi lige over og nubber sådan en bitte tøs. Hvad kommer I, eller hvad? Nej. Kommer I ikke til Karlbak? Nej. Hvorfor det? Må man ikke det hunde med? Aha. Må man ikke det hunde med? Må man ikke det hunde med, eller kommer I ikke til Karlbak, eller hvad er det, der sker Man kan her? have en hund til. Jeg har 15. Ja? Jeg har 15 hunde. Hunden venlig. Om hunden, den er venlig. Ja. Den har det med at lægge sin afføring lidt over det hele, hvis du forstår mig. Den har lidt ondt i maven. Ja. Så tror jeg ikke, Du tror ikke, min hund skal med i jeres bil, eller hvad? Nej. Er du dyreplejer, eller hvad? Nej, det er jeg ikke. Nej, så tror jeg ringer til dem der auto i stedet for. Ja, gør du det? For bare fordi min hund den er ondt i maven, så skal I bare ikke skille ud. Farvel og tak.